Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet befinder sig i den schweiziske by Villar, hvor det regner ret så meget. Det er en stor kontrast til den snestorm, der var oppe i bjergene, da vi for kort tid siden mødte prins Joachim og hans familie, der er på skiferie. Sidste år, der var det måske lige lille nok til det. Nu her i år, nu går det langt bedre. Så okay. Vi kan også se, at man har fået mod på det og sans for det. Ja, det kan man godt se. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Og hvad laver de så i hytten, når de er hjemme? Er man så træt? Holder varmen. Nej, så nyder vi, at vi er nede at være indenfor. Og er hele familien samlet, og på den måde kan hygge os. Er det så noget med spil? Og det er alverdens ting og sager. Så prøver vi sådan en gang imellem om eftermiddagen lige at følge op på olympiske resultater. Schweiz er jo helt op at køre, fordi de har allerede nu klaret sig bedre. Eller ikke klaret nogle discipliner bedre, end man havde tog rundt på. Ja. Jeg ser lidt curling-resultater, men det handler mest om de britiske curling-resultater, vi ser. Jeg ved ikke, hvordan det er gået i Danmark. Okay. Hvad med prinsesse Athena? Hvor meget hun efterhånden været med? Jamen hun, altså, hun står jo ikke på ski. Så nu får hun så lov i dag til at komme op og mærke elementerne. Men kan der kælkes lidt, så kan der trækkes lidt. Så hun får bestemt også sin portion af den friske luft og nyder det. Og de bor i hytte her, eller? Ja. Så de laver selv mad? Det klarer vi alt sammen. Laver de også mad? Hvad videre med nu? Marianne Singer, Billedbladet i Schweiz. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.